blev til glæde for store og små, gamle og unge, rige og fattige, syge og raske. Og således gik det til, at valget faldt på grantræet, det træ, der netop havde alle de egenskaber, som englene hver især havde peget på. Glædelig jul. Amen. Nu skal vi så over til krybbespillet. Mange år siden levede der en ung pige, der hed Maria. Hun boede i landet Israel, langt herfra i en lille landsby, Nazareth. Maria var en ganske almindelig pige. Gabriel var en engel. Han gjorde, hvad Gud satte ham til. Sommetider bragte han særlige nyheder til folk på jorden fra Gud. En dag sendte Gud Gabriel hen til Maria. Goddag, Maria. Jeg siger, hvad Nu var det sådan, at Maria elskede en mand, der hed Josef. Josef var en ganske almindelig mand. Han var tømrer. Maria og Josef havde bestemt, at de ville giftes. Da Josef hørte, at Maria skulle føde Guds barn, havde han svært ved at tro det. Så sagde han, at han godt ville være far. Jeg er kejser Augustus. Jeg vil finde, hvor mange folk der er i byerne, så jeg ved, hvor mange penge jeg skal opkræve i skat. Jeg befaler, at alle folk vender tilbage til den by, de er født i, så deres navn kan blive skrevet. Det var
vi overnatter her, og konen skal snart døde. Desværre kan jeg ikke have det, men ude for byen har jeg et stald til mine får. Der kan I være. Nat i Betlehem Stadvers 3.
barn, som skal være en stor konge? Ved du, hvor det er? Der er ikke andre end mig, der skal være konge. Jeg kender heller ikke nogen anden konge end mig selv i rådet. Men finder I ham, når selv tilbage og fortælle, hvor han er, så vil jeg slå ham ihjel straks. Kom, vi drager videre. Følge stjernen. Vi fortæller det ikke til Konfucius, hvis vi finder barnet. De hellige tre konger, vers 3. Da Jesus blev født, Det er bare godt. Nu skal vi søge en fælles sand for en